Vi har fundet den her fil på dig. Jeg kan ikke huske Du er noget. med at spille dum. Vi ved, du var ved havnen den dag. Havnen? Jeg tror, at jeg mødte en på havnen. Og jeg mener, at jeg fik udleveret en fil. Hvad var det for en fil, du fik udleveret? Det var en stor opgave. Hvad gik den opgave ud på? Jeg kan huske, jeg var højt op. Noget med en udsigt. Office that 37-year-old Maurice Clemence is one of the several people investigators want to talk to, and that he could not. Opgaven lød på, at jeg skulle bombe Aalborg. Jeg mener, at vi skulle mødes på en bar, hvor jeg så ville få bomben udleveret. Including aggravated. Jeg vidste det fandme. Pis. Hvad har du gjort af den bombe? Jeg mener, der stod i filen, at jeg skulle afhente bomben ved en anden kontakt. Jeg stoler ikke på ham. Jeg begyndte at blive nervøs. Jeg var undercover. Så det du siger, det er, at vi har fået fat i den forkerte? Ja. Terroristerne er stadig derude. Helvede!